låse op, ellers er det svært at komme ind. Hej Røgle, mand. Hej Røgle. Kan du komme ned i den her? Ja, ja, jeg kan sagtens komme ned. Det bliver værre, når jeg skal op. Racerbil. Hej Røgle. Hej. Rigtig drengerøvsbil til... Det skal der lov for. Til to drengerøv. Det er ren bagne, det her. Jeg tror, hvis de vidste, det var dig, jeg skulle snakke med, så ville det nok være sådan en stor flyder. Nej. Jeg tror ikke det. Ja, det er sådan en lille frækker, den her. Ja. Det passer meget fint. Så også du. Ja, det tænker jeg da. Ja. Du kan godt finde vej ude på landet. Ja, det, den kunne ikke finde adressen på den der, men mobilen kunne den godt. Så forventer man jo heller ikke herude på landet. Hvor langt har du boet her? Vi flyttede herude i, hvad var det, 4 eller 5, 2004-5 stykker. Så gennem en renovering her for 10 år så. Okay. Men jeg er jo født og opvokset herude i... Er du det? Skalvej. Ja. Så det er jo en lille, meget lille by med 250 husstande. Ja. Og det er jo... Ja, vi boede inde i Viborg på et tidspunkt, det var sgu ikke lige... Det var ikke lige os. Ja. Bare tænkt til venstre. Bor familien så også ude? Altså min mor, min mor bor også der. Min morfar bor ude herude. Ja. Han døde så for nogle år siden. Ja. Så hun bor stadigvæk ude. Og det er sådan lidt mere stille og roligt. Ja. Ja. Så der er det, der skal være. Der er en super god købmand, og der er noget... Selvfølgelig hverdagsting, og der er noget, der hedder McWy, sådan noget sportimport, som ligger ude i Havredal. De har fantastisk, det er alt med rom og whisky og så videre, vi har det helt fantastisk. Og så er der jo her ved Dollar Bakker, der kommer faktisk mange specielt om sommeren. Er det der, vi kommer ud nu? Her var jeg, ja. Okay. Ja, jeg tænkte, vi kunne jo drøje lidt den vej. Ja, kommer en lang lige vej, så vi kan se, hvad den gør den her. Prøv at høre, det kan vi finde, når vi kører tilbage. Ja, jeg tænker da også, at man skal testes. Ja. Ja. Men det er typisk, altså det er jo dig sådan lidt, men der er lidt karbon, der er lidt rødt, der er lidt fisk. Det minder meget om din fodboldstøvler. Synes det? Ja, det synes jeg. Ja. Top og gejen. Ej, hvis jeg kunne da, hvis jeg skulle... Men jeg tror, den her den er hurtigere end din fodboldstøvler. Ja, jeg tror også. Ja. Jeg tror også. Vi udgjorde jo nok det ældste midterforsvar par i Danmarks historie, tror jeg ikke det? Jo, det tror jeg. Nok også det langsomt. Ja, altså det var faktisk noget, jeg har forberedt mig på. Det var, at jeg ville faktisk lige få føjet ind, at det er faktisk den eneste gang, jeg har været hurtigst mand i midterforsvar. Det var da vi to, vi spillede sammen. Men altså, jo, det var langsomt, men altså, du ved godt, hvis du kigger på fodbold i dag, altså, der er jo masser af unge, og nok også, da vi var unge, eller nu kan jeg kun tale for mig selv, der løb man rigtig meget, men til gengæld så løb man meget forgæves. Jeg vil bare tage den til venstre. Ja. Det tænker jeg, at vi kompenserede lidt for. Nej, det går vi. Ja. Det var ikke meget, vi flyttede os dernede fra. Nej, sådan som jeg husker det, så stod vi pænt lavt. Nu kunne de bare lægge den ind over, så skulle vi nok få det fjernet. Ja. Ja. Ja, vi skal snakke lidt om din karriere, Ralf. Ja. Og på vej herud, så kørte jeg lige igennem Frederiks. Ja. Den havde jeg kørt igennem mange gange, når jeg kørte til Skive og var træner. Ja. Men det var der, det startede. Det hele var det ikke det? Nå, altså det startede faktisk i Skelhøje. Der havde vi en fodboldklub, hvor jeg spillede med min bror, som og nogle af hans venner. De var 5 år ældre. Der var ikke rigtig... Det var så meget mixet. Det var mest... det var dernede, hvor jeg startede med at få en masse knops og klø. Ja. Som du siden har valgt at give videre. Der er gaffet det var det. Mm. Og så... Altså der var jo ikke rigtig noget hold. Så blev det i Frederik, så der var jeg ude indtil... Jeg var 17, tror jeg. Jeg havde et super godt hold med at spille junior A, og det var sgu meget godt for sådan en lille klub. Og vi var pænt dygtige. Jeg tror faktisk, vi havde halvanden sæson, hvor vi ikke tabte på hjemmebane. Det var måske endda mere, tror jeg. Og vi var sgu sammen til mig, vi gik på skole sammen og sådan. Det var lokal hele Bøttens, bare til venstre her. Og så kom vi i noget yndlinge B, og der begyndte at gå... sprut og røg og damer i det, som der jo selvfølgelig gør. Ja. Så var vi to, som tog en tur til Viborg og prøvede det egentlig, fordi altså, det blev lidt useriøst i min verden i forhold til det, jeg gerne ville. Mm. Og det er der ikke noget i vejen for. Altså, når man tænker på nogle af dem, jeg spillede sammen med i den alder, de var klart bedre. Men altså, der var så mange andre ting, som trak.
Men jeg skal skynde mig at huske min glorie og sige, at jeg har også været med i Sprut og Røg og Dame, og der er ikke noget der. Ja, men så tog vi to mand derind. Det var så som anden års ynglinge. Og jamen, så kørte det jo egentlig derfra med... Men jeg lige, selvom jeg synes, jeg kender det ret godt, så er det jo egentlig kun på det personlige plan efter vores fodboldkarriere, fordi vi har været sammen i Kjellover og sådan nogle ting. Men sådan rent fodboldmæssigt, der stod du bare i Holstebro. Ja, jamen jeg var med i noget intern træningskamp, det var under Pelle Rudbæk, inde i Viborg, da jeg var ynglinge. Og han er jo fat i mig og sagde, nu synes han, det så lidt spændende ud. Det kan godt være, at det var bare noget, han ville mig ind. Det var fair nok. Så havde jeg Hans Ove Andersen på Jyllandsserien det første år som senior inde i Viborg. Og han tog så til Holstebro i sommeren 92. Og hev mig med derud. Og der var jeg så ude i halvandet år at spille anden division. Jeg husker, jeg var i Løkken sammen med nogle af de gutter, jeg spillede med i Frederiks. Altså, det var jo en uge i en kæmpe spiritus ro, så der var jo fuld drøn på. Og så ringede jeg jo hjem, det var før mobiltelefonen, jeg havde der i hvert fald ikke en. Så sagde min far, at Hans Ove havde haft ringet. Og jeg skulle ringe til ham, og du ved, man står der i, jeg vidste ikke lige, hvad fanden. Det var trods alt lidt sjovt i Løkken. Men så ringede jeg til Hans Ove, og så ville han have mig med derud, og der spillede jeg jo så faktisk fra dag 1 af derude. Ja. Det var 3-5-2, og der var jo, jeg skulle være manddækker, og så det var jo bare et rygnummer, og så skulle du bare løbe efter ham, og uanset om, det var faktisk lige før man røg med ham ned på egen bane halvdel og så videre. Altså, det var bare sådan, det var. Ja. Bare til højre. Det har vi jo prøvet op i... op i Frederikshavn. Mike Gallio, han skulle dækkes op. Hold da op. Ja, det har jeg bare oplevet før. Nej, det var lidt voldsomt. Men altså nu, og vi kommer ind på det lidt senere igen, nu har du jo hands on med de her unge talenter, ja. I Randers, ikke også? Mm-hmm. Og du prøvede sent igennem, altså du siger, at du kom ind til Viborg som andenårs yngling. Ja, som 17-årig kom jeg jo ind. Det ser man slet ikke i dag. Altså. Nej, de bliver jo plukket. Altså, jeg kan huske det seneste eksempel, det er måske Mikkel Gravgaard, som kom fra Randers Freja af til Viborg, og så ellers FCK og så videre derude af på fuld drøn, som blev opdaget sent. Der bliver stadigvæk plukket nogen i divisionerne, det er måske, når de er lidt ældre. Mm. Men det der med at ikke være igennem, altså hvis jeg skulle have været igennem det samme system, som vi har nu med at blive udvalgt og alt det her med træning og alt det der, så jeg er jo blevet siddet fra, eller nej, jeg har jo aldrig nogensinde blevet valgt til. Nej. Fordi det starter langt, langt tidligere og bliver lukket. Det er jo ikke bare i Randers, der skulle elske. Jamen var det på grund af din fodboldmæssige evner, eller var det på grund af at lysten måske ikke havde været der, at der var andre ting, der trak, altså i forhold til fester og sådan nogle ting? I forhold til hvad tænker du på? Jamen i forhold til det der med at blive siddet fra, du sagde... Nå nej, det var det fodboldmæssige. Altså jeg har sgu altid syntes, at fodbold det var det vigtigste i min verden. Altså skolen, det var noget, man mere eller mindre skulle. Jeg var der, og det gik også. Men altså fodbold, det var det. Så snart vi kom hjem, jamen, så var det jo skoletasken over hjørnet, og så ellers op. Vi havde faktisk i Skelhøje der en meget, meget primitiv fodboldbane med to mål i hver ende, som ikke altid blev slået, men vi var deroppe 25 unger, og det var jeg lige alle om stort set. Så var vi deroppe. Så altså selve, vi trænede jo, nu siger jeg, to gange om ugen ude i Frederik, som de her ungdom, ikke? Det var jo det, altså nu træner de jo 5-6 gange om året og spiller også kamp, ikke? Men du klarede det. Du kom igennem 0-året og fik, kunne læse mig frem til, 350 kampe i alt i Superligaen, sådan cirka. Ja. Fordelt over Viborg og Randers, starten i Viborg. Ja. Hvis du skulle, nu er du selvfølgelig ansat i Randers, men hvis du skulle pege på en klub, som er din klub, som rent fodbold, altså aktiv fodboldmæssigt. Ja. Er det så Viborg, når du har været der længst tid, eller er det Randers? Jamen altså, det synes jeg jo er... det er bare et unfair spørgsmål. Nej. Men det er godt, ikke? Ja, det er skide godt. Ja. Du har virkelig læst op. Nej, jeg vil sige, i Randers, der havde jeg... selvom vi rykkede ned efter det første år i Superligaen i sommeren 5, det var sæsonen 4-5, jeg startede derude,
der rykkede vi ned. Men selvom vi rykkede ned, så var det rent klubmæssigt, rent fodboldmæssigt, rent virksomhedsmæssigt, jamen så var det en lang opadgående kurve. Mm. Og vi rykkede op, vi vandt pokal, vi spillede UEFA Cup, vi... jeg var derude indtil september 8, ikke? Det var en lang optur. Mm. Så det husker jeg jo Randers for, hvor det var sådan, at der havde man ikke... Selvfølgelig var der udfordringer, men det var slet ikke på samme måde som i Viborg. Det var så, fordi i Viborg var jeg jo fra 94 og så til sommeren 4. Mm. Og det er lang tid, og efterfølgende, da jeg kom tilbage fra Randers af, havde vi jo nogle udfordringer i forhold til første division, man skulle rykke op, det gjorde vi ikke osv. Så der har været flere nedture, men det er klart, når det er, som man har været der i længere tid. Ja. Så jeg vil sige, at jeg holder med Viborg i første division. Ja. Jeg holder med Randers i Superligaen. Ja, det er et godt svar. Ja. Godt svar. Hvem var træner, da du kom op i Viborgs? Jamen, det var jo Peter Rudbæk, som var træner for første hold i. Der spillede jeg jo i Jylland, så jeg var i anden holdstrue, og ryger så til Holstebro. Da jeg kommer tilbage, det er Roald Poulsen. Okay. Og jeg kan huske, at jeg havde jo spillet den her med køer, branddæk. Og så kom jeg til Viborg, og hvor vi spillede med fire i zone. Mm. Hold kæft, mand. Sejlede. Ja, det er sejlet totalt. Og det var en tilvænding af de helt, helt store, fordi når der var en, du ved, der løb på tværs, så løb jeg jo bare med, eller søgte ned i banen. Og, så det var en kæmpe omvæltning for mig, og det tog tid. Så kom Viggo Jensen efter ordene, og han var der i kort tid. Jeg blev brugt en lille smule, det var ikke meget. Så kom Ove Christensen, og så kørte det egentlig derfra. Han var jo, og er jo en grundig mand i forhold til dem, der har haft dem. De ved nok også, man har haft nogle træninger, hvor man har tænkt, skal vi ikke nogen gange til at spille lidt? Men, ja. Men der lærte jeg det, som virkelig, det var røvkedeligt. Og lange taktikmøder, ikke også? Jo, det var én ting, men altså det ude på banen, det vil jeg da sige, det var der Ove, der hjalp mig stort på den del. Og så læste jeg lige kort, at I fik Lars Olsen i Randers på tidspunkt. Ja, Lars Olsen var i Randers, da jeg kom derude. Okay. Og der var du ikke helt... Du var ikke helt på en bølgelængde med ham i starten, eller? Jo, det synes jeg da. Ja. Spillede alle minutter. Okay. Der stod bare i overskriften, at i starten, der var du sådan lidt... Nej, jeg tror, det var... Du vidste ikke helt, hvor du havde ham, men... Nej, altså, Lars var jo en fantastisk, lun fyr og rigtig god. Mm. Men det var mere med... Han var måske mere tilbagetrukken. Kunne godt stå ude på siden og råbe og sådan noget, men der blev det lidt mere overladt til... Ikke overladt til os selv. Altså, det var ikke noget med, at Lars ikke tog ansvar for noget. Men ham skulle man jo lige finde ud af. Og jeg havde jo Ove af... Jeg havde to omgange i Viborg. Og havde vendt mig meget til ham. Og han er... Ove er Ove, og det er både på godt og på ondt. Og sådan er det med alle trænere. Bare tage til røven. Sådan er det med alle trænere, der har... De har jo alle sammen sat et eller andet indtryk i en, og der er altid noget godt ved alle trænere, uanset hvad. Så er der også noget, man tænker, der er mindre godt. Men jeg synes jo, jeg har lært både af Roald Poulsen noget, jeg ikke har så meget, men altså Viggo Jensen har jeg lært noget af. Ove Christensen har jeg lært noget af, og så har det jo ellers været andre. Benny Lennertsen havde vi også, vi har haft Søren Kusk, jeg har haft Søren Kusk også. Altså, der har været mange. Colin Touch, synes jeg, lærte det rigtig meget. Og det var jo en sen alder, jeg egentlig fik ham i forhold til, hvordan og hvorledes han kan få, eller kunne få det maksimale ud af alle omgang. Var han ikke også træner flere omgang? Jo, men jeg havde ham kun én gang derude. Det var der i de fire år, der var havde Lars og så Colin. Okay. Colin kom også tilbage, det er rigtigt. Mm. 2000? Ja. Hvad var det? Pokalfinale? Eller var det 2001? Det var ikke 2001, for der vandt jeg. Ja, den skulle lige med. Det var i 2000. 2000, ja. Og det var med Viborg så? Det var med Viborg, ja. Hvad var det for, og hvem spillede imod? Ja, vi spillede mod AaB. Ja. Et vanvittigt godt AaB-hold med
Mikkel Bæk, og jeg tror Søren Frederiksen sad på bænken, og jeg kan huske, om det var Odeborg eller Pogge, det var der havde. De havde et rigtig godt hold, men Hans Eklund, han fik den pumpet ind. Jeg tror, vi var trykket lidt ind imellem, men det var, vi havde sgu en god tro på tingene. Vi var meget sammentømret i forhold til, at det var under Kim Poulsen. Ja. Det var stort set de samme spillere, der spillede hver gang. Så var der jo nogen, der havde en karantæne en gang imellem. Så var der lige, men så snart så var det tilbage igen efter den ene kamp. Så det var meget, meget de samme spillere, som spillede stort set alle kampe. Så vi vidste, hvor vi havde hinanden, og vi vidste, hvor altså, i alt. Og så havde vi en satens god vindermentalitet. Vi kendte hinanden til fingerspidserne. Det tror jeg betød meget for det vurste vand. Ja. Stor oplevelse. Ja, kæmpe oplevelse. Det er ikke for meget sagt, hvis jeg siger, at du var en af hardhitterne i Superligaen. Den har spillet. Jeg tror stadigvæk, jeg har nogle arme. Ja, jeg ved du hvad, lige da du startede, så tænkte jeg kan huske dig en gang på Viborg Stadion, hvor du simpelthen fik sådan et drøm. Så jeg var faktisk lidt nervøs for, om det var skinneben, der kiggede ud, ja. Men det var det ikke. Nej, jamen jo. Jeg vil sige, jeg blev helt overrasket. Jeg blev ringet op der i 2010. Altså, jeg havde været årets årtiets Superliga-bisse i forhold til advarsler. Ja. Og jeg vil også sige, at dommerstandarden den var måske ikke så god dengang. Men, nej. Var det fra 2000 til 10? Ja, det var 2000 og så til 10. Ja. Jeg ved ikke, om det var 160 advarsler og et par røde kort. Men altså, prøv at høre, jeg har været hård, man har lavet nogle tacklinger, og tænkte, at det var sgu heller ikke i år. Men det har aldrig nogensinde været for at skralde en år. Nej. Der har været måske et par personer, hvor jeg tænkte, det gør ikke noget, at de lige fik ekstra. Men ellers der, altså det har altid været med det formål om, og vinde bolden, så må jeg jo bare erkende det. Nogle gange så har jeg bare sat utroligt langsomt ud, fordi der nåede jeg ikke bolden. Eller at man simpelthen har gået direkte efter manden, fordi hvis det nu var en omstilling, man havde et resultat, ja bare lige, man havde et resultat, så var det egentlig for at få en sejr. Det betød rigtig, rigtig meget, det betyder stadigvæk meget for mig, ja. at man gør alt for at vinde. Fordi også, så synes jeg, at det kan være lidt lige meget. Hvor du fået? Har du altid haft den mentalitet, eller har du fået den, der du... Altså, nogle gange så bliver man jo præget, når man kommer op i en trup som ung spiller af nogle af de... Jeg startede jo... Jeg var jo ikke særlig stor, det var først som... jeg var den mindste i klassen, da jeg blev konfirmeret. Okay. Måske den anden mindste. Ja. Sen udviklet, og var en lille græt. Jeg var pænt hurtig. Det kan godt komme som morgen også. Specielt for nogen, ikke? det var jeg faktisk. Så jeg startede som angriber og røg ned på offensiv midtbane, så var jeg defensiv midtbane, og så havde det jo forstopper dengang. Ja, stopper og forstopper. Ja, stopper og forstopper. Tider. Ja. Så jeg røg jo længere ned, jo mere jeg begyndte at skyde i vejret, det var også... jeg har jo altid været lidt kluntet på mine senere år, bare for at se livet. Senere år i forhold til min størrelse, og ikke haft let med de her vendinger og tyngdepunkter, det sidder jo lige under hagen. Så der er nogle gange, hvor det har set klumpet ud, men jeg har sgu altid gjort det for at få fat i den bold, og så skynde mig at aflevere til en af dem, jeg må holde sig med. Det lykkedes ikke hver gang, men det var egentlig min opgave, og det var mit job. Altså det var mit job, og jeg vidste godt, at jeg skulle ikke lave noget Anders Winter, hvor det kom ræsen ude på kanten og ind over til Heine, der kom flyvende i feltet, eller Thomas Fransen, der skulle ligge og fordele. Altså, mit job det var at få fat i bolden og så sørge for, at jeg skulle ramme i Viborg en grøn og i Randers en lyseblå. Kendte de begrænsninger? Ja, det tror jeg faktisk har været en af mine største evner. Ja. Det var egentlig at vide, hvad jeg er god til, men være rigtig, rigtig god til at vide, hvad jeg ikke er så god til. Mm. Fordi det var, jo, selvfølgelig har man da nogle gange prøvet et eller andet, hvor man tænker, hold nu op. Altså, slå en diagonal med venstre, det kommer aldrig til at ske. Det skulle da prøves. Men altså, rent kampmæssigt, så har det altid været med, at jeg skulle bare vinde for enhver pris. Om så man kom til at gøre noget ved andre, det har ikke været for at skade andre, men det har været
bare om den her kæmpe, det her kæmpe vinderinstinkt, som jeg stadigvæk synes, jeg har. Ja. Du er så med ind i trænergærning. Var det svært for dig at finde fodfæste efter karrieren? Altså, du spillede jo, nu var du jo spillende assistenttræner i Kjellup, dengang vi spillede sammen. Ja. Men var det svært for dig at finde ud af, jamen, hvad skal jeg nu her? Altså, når man er så lang tid? Da jeg kom tilbage til Viborg, der kunne jeg godt både mærke og se, at det her det kom ikke til at vare længe, før jeg støvner, at det skulle ud. Og der krydsede vores vej, ja, også. Ja. Der var så der, jeg indså det, og så fortsatte. Jeg var et halvt år derude. Men det var jo i vores karriere, så det tog vi ikke. Nej, men det var, og det der med ringbrag og så videre, der havde Lars Søndergaard på det tidspunkt, hvor jeg spillede nogle kampe, hvor det var bare ikke godt nok på niveau. Og min krop, det tog, i stedet for normalt det her, 48 timer, jamen, så lige pludselig så vi jo op på 4 dage, 5 dage. Og så ved jeg også godt, okay, jamen, det er jo et tegn for, at nu er kroppen ved at være der, hvor den ikke rigtig kan mere. Ja. Så jeg gik jo i gang med at undersøge lidt, og uanset hvad, altså jeg er udlært Kleinsmed i 1994, og jeg er jo ellers ikke, jeg har haft åbnet et par bøger, men det har ikke været med god vilje. Så det er ikke noget, jeg har brugt tid på i min aktive karriere, det kunne jeg da måske godt fortryde lidt. Men på den anden side, jeg levede fodbold 100%. Ja. Så der havde jeg jo, der var jeg så ved TDC i et halvt år i Viborg. Og det var ikke mig, jeg røg til EDC, eller EDC, rendomsmæler i Kjellup, ude i Jim Danielsen på det tidspunkt. Som så var et godt bindeled også til klubben og så videre. Der, skal jeg opvære, ikke også? Ja, du skal så. Og forsøgte egentlig, jeg skulle jo starte fra 0 stort set næsten, hvad jeg skulle starte på den her fodbold. Mm. Så det var egentlig sådan med et open mindset at gå ud og prøve nogle ting, fordi jeg kunne ikke bare sige, det her det er det, jeg skal. Jeg skulle ud og prøve noget. Og så vil jeg sige, tog så til Randers, hvor jeg kom ud på en produktionsskole. Ja. I Randers Produktionshøjskole. Og det var nok der, jeg læste. Lært allermest. Mm. Fordi alle de her udfordringer, unge mennesker havde på det tidspunkt, stadigvæk har, måske også altid har haft, det har sgu aldrig nogensinde aldrig interesseret mig. Mm. Jeg har aldrig nogensinde været inde i min verden. Altså, jeg er født og opvokset i et trygt hjem, og lige pludselig så får man lige nogle øjne op for nogen, som har det hamrende svært, som de tit ikke selv er skyld i. Ja. Og, det er de her søde, rare unge mennesker med de umulige forældre. Og det har virkelig, det åbnet virkelig en verden for mig. Både som menneske og hvordan man tænker omkring tingene. Så det var 3,5 fantastiske år derude, hvor jeg var på en adventure-linje, hvor vi var dyrket sport, og vi var ude i naturen og overnat i naturen. Så altså, det var mega godt til mig som menneske. Jeg kan godt huske, du var herude, mens vi tog, vi var i Kjellup. Ja. Og så er du landet i Randers, tilbage i din gamle klub, som transitionstræner. Det har vi jo snakket lidt om, og det er jo lige dig. Ja, det synes jeg. Jeg er mega glad for det. Altså halvdelen af tiden er på Superligaen, og resten af tiden er så på ungdom. Ja. Lige nu er der jo ikke så mange ungdomskampe og sådan noget, så der bliver der lagt lidt mere tid på Superligaen. Men er der noget du kan tage med fra den gang du selv brød igennem, som du kan præge de unge mennesker med i dag? Bare tage til sig. Ja. Ja. Fordi det er jo en helt anden måde. Ja, altså et er jo selvfølgelig erfaring fra fodboldbanen. Mm. Altså det man selv har stået der, og man ved det er nemt at stå og træne en masse ting, hvor det er sådan, at du har pulsen nede, og det er rigtig nemt, men du ved godt, når du kommer blæsende med 120 timer, for eksempel for en forsvar, ned mod eget mål, og du har en mand i ryggen, og det her med positionering, der handler det om at virkelig gøre det på instinkt. Jo flere gange du har det instinkt, jo ofte gør du det rigtigt. Men det her individuelle træninger, jeg har med de unge, altså det er jo mere en detaljetræning,
det ikke er så meget hus. Det kan for eksempel være, og det lyder utroligt, jeg har med det at gøre, men altså skal køre den over i det lange hjørne fra venstre side, hvor man kommer ind i banen og kommer køre den over. Altså, jo flere gentagelser man har af det, jo bedre kan du også gøre det. Og selve, altså der er jo to scenarier i det. Det er jo de yngste, kan man sige, i A-truppen, hvor jeg har et forløb med dem, hvor de, når de er i A-truppen i forhold til at give lidt gode råd i forhold til, hvordan vi gerne vil gøre det i kampen til træning. Se video med dem, når de har spillet minutter. Reserveligaen er lukket ned, men ellers altså, de minutter, de nu får. Så vi kigger på nogle af de situationer. Det kan være placeringer rent taktisk, det kan være driblinger en mod en, det kan være, det er så mange ting. Sådan at vi egentlig får flyttet dem på de ting, vi gerne vil have dem flyttet. Og det er mega spændende. Og der er jo ikke to drenge, der er ens i forhold til, hvordan man driver. Så det handler jo også om at være en god menneskekender, hvad jeg synes, jeg er. Fordi nogle skal have et rap af en kæp, og nogle skal æse lidt med hårene, og nogle skal have to fingre op bag i. Jamen, er det det, der skal til, så er det det, man må gøre. Men altså, det handler jo om at individuelt tænde, altså fortænde den der ild, man har, der gør, at man driver sig selv til det yderste. Og det er der bare forskellige måder, man skal gøre på med forskellige personer. Og det er mega spændende arbejde, fordi du kan også, hvis du så tager nogle af de her, nu kan vi tage nogle 17 spillere, som man har med at gøre, når jeg er ude på banen, jamen du kan se, når de kommer ned over banen, om de har haft en dårlig dag i skolen, eller har været et eller andet derhjemme. Altså, det er jo ikke, du skal jo ikke stå og lege psykolog nede på banen. Nogle gange, så skal vi måske bare lige have en arm om, så hvad så, er du frisk i det? Og så bare lige den der lille snak. Og den største udfordring, eller ikke udfordring, den største forskel, synes jeg, på dengang, vi var unge, og der blev der jo sagt, du skal sådan, du skal sådan, du skal sådan. Og så stillede man, det gjorde jeg i hvert fald ikke ret mange spørgsmålstegn ved det og så videre. Men det er blevet sådan i samfundet, at du kan sagtens gå hen og sige det, du skal bare have et svar klar på, hvorfor det skal komme. Ja. Fordi der skal være, de skal kunne se en mening med det, og det tror jeg også, vi ville gerne have haft en mening med det. Men det var ikke noget, som vi stillede spørgsmålstegn ved, vi gjorde det. Og jeg synes ikke, der er noget dårligt i det. Det er egentlig bare udvikling, fordi så er det måske lidt bedre for dem at forstå det. Måske også tage lidt mere ansvar for det. Spændende. Mega spændende. Ja. Jeg har forberedt dig på tre spørgsmål, som alle de andre også har fået. Ja. Og det første. Bedste medspiller, du har haft i din karriere. Ja. Nu har jeg lagt mærke til, at du har, nej, lige præcis, du har sjov nok kun ham spillere her i bilen, som du har spillet sammen med, og du håber på hver gang. Jeg synes, du er en god spiller, Rød, det skal jeg sige. Hvad? Nej, jeg synes, det er stadigvæk, du er en god spiller. Jeg kan slet ikke løbe mere, det er helt smart. Nej, det er jo enormt forskel fra den gang. prøv at høre, jeg skulle have svært ved spørgsmålet, fordi når jeg nu skulle sidde og tænke lidt på, hvem pokker er det lige, jeg skal pege ud i forhold til andre. Når jeg tænker på målmanden, jeg har fået lov til at spille sammen med, Kevin Stuer i Randers, Jesper Christiansen og Eiko Lysko, forsvarsspillere Jesper Andersen og Palle Sørensen og midtbanespillere med Stig Tøfting, Kenneth Møller, Jakob Glier og Thomas Fransen. Jeg synes også dig selv, tror jeg selv. Angriber, Steffen Højer, Søren Frederiksen, Mark Nygaard, Heine Fernandes, Hans Eklund. Jeg synes godt nok, det er svært at vælge, du bare tage en til højre. Jeg synes, det er svært at vælge en ud. Ja. Men altså, jeg vil sige, den jeg har spillet bedste kampe sammen med, men det er så nok også flest kampe, det er jo sådan en som Jakob Glier, hvor jeg tænker lidt, er han den bedste medspiller, man har haft? Men det er jo bare en af dine kriterier. Ja, men det er jo sådan mere for, at jeg synes jo, Jakob og jeg, det er måske farligt at sige, men Jakob fik nu måske også det optimale ud af sit talent i forhold til, det var benhårdt arbejde, og det var fandme også at vinde for hver pris, og så ville det godt være, at vi ikke var guds gave til fodbold i forhold til det. Men når jeg tænker på, hvem der er bedst uden bold, lidt ligesom du sagde, så er det måske nok Jakob Glier. Ja. Ja. Og hvis det er målscorer, jamen så altså Steffen Højer, 3 år i streg. Ja, ja, ja. Altså, topscorer. Godt nok ikke lige måske i Viborg, men stadigvæk, og Søren Frederiksen er på Heine Fernandes. Jeg synes sgu, det er svært. Jeg synes, jeg har været
jeg har været heldig og privilegeret om at egentlig spille sammen utrolig mange, når man nu begynder at sidde og tænke over, hvad man stykker op. Derfor har der været mange dygtige. Ja, det lyder sådan. Så det er sådan en politiker, så? Ja, du kommer frem til det egentlig, kan man sige. Ja, okay. Bedste modspiller, eller sværeste modspiller. Mm. Og vi har også spillet mod hinanden, jo. Har du nogensinde vundet over mig? Ja, det har jeg. Har du det? Ja, jeg har spillet i Silvio. Det var næsten for nemt. Du behøver sikkert sidde og tænke over det. Det skal lige have undersøgt. Jeg har vundet over dig, Rolf, bare én gang. En gang. En gang, måske. Jamen, der kommer det jo igen. Altså, jeg synes jo sådan en som Tobias Linderud, ham spillede du selv med. Ja. I forhold til kriterier, jeg synes, han var en djævel at spille over for. Selvom det ikke var direkte konkurrent, han var fandme over alt. Ja. Men altså igen, i mine unge dage, Håret Flo. Altså prøv at smække. Kan du huske ham? Ja. Ja, smæk den ind over. Ja. Så vidste du, når du gik op i den her, så fik du sådan et drøm, han kom flyvende. Og overhovedet. Ja, for pokker. Men så Zuma, Ebbe Sand. Den, der har nok tørt mest røv i mig, dem har der nok været nogle stykker af. Men altså, Zidane i Midtjylland. Ja. Altså, og der er et klip, der ligger et eller andet sted, og det er også ærgerligt, man ikke har fået det slettet. Han kommer ned, og det var med Randers, hvor han laver en skudfinde. Og jeg går jo i den her og skal blokere i glidende, ikke? Ja. Jeg utrolig nok når at komme op, og så laver han sparkefinden på den anden side, hvor jeg også ryger ned i græsset. Ja. Og så trækker han over til venstre igen, og så sparker han ned i et langt hjørne. Altså, han var både på fart og intuition osv., og så hører man historien. Når jeg spillede imod ham, nogle af de ting, han rent og sagde til de andre, og hvordan de var efter ham og så videre, som holdspiller, der synes jeg slet ikke, han var noget værd at nævne. Nej, det er også det, man hører. Men altså individuelt, der var han bare kæmpe irriterende. Ja. Altså virkelig. Det er også fordi, at han... Nu ved jeg godt, men altså, så tænker man lige fra kampstart, den første takling, hvor du får muligheden, der får han sådan et drøm, fordi kan man nu sætte ham ud af spillet, så er chancen for, at vi vinder større. Og ikke fanger ham. Nej, overhovedet ikke. Altså, han var jo, han satte en af bare bumme sådan der. Så det bliver godt. Ja, der er der flere, der er nævnt. Både som medspiller, men også som bedste. Ja. Jeg kan næsten regne ud, hvad din største oplevelse er, måske. Ja. Det kunne du næsten regne ud, måske. Måske. Så du også helt godt der. Men du er jo åben meget. Du har også spillet Europa-kop og sådan nogle ting. Den største fodboldoplevelse, tror jeg, du skrev. Ja. Ja. Det var da, jeg var med til at vinde en gang over Thomas Røg. Ja. Nej. Hvor skal jeg hen af her? Du skal bare du kan køre lige ud. Ja. Jeg synes, jeg skulle være heldig. Nu er det lyder så flot, men det jeg har opnået, det er jo to pokalfinaler begge, som heldigvis vinder af det. Viborg, den var jo unikt på den måde, at det var vel vores bedste sæson. Vi ender som 4 af point i år 2000, sommeren 2000, af point med AB, at vi havde bare en dårlig målscore. Så der var vi jo, kan man sige, på tredje plads, det var vi jo så ikke alligevel. Og vinder pokalen, og får nogle, for mit vedkommende, de første europæiske kampe, siger skvæg og skvæg. Slår vi ud, så møder vi Rayo Vallecano, som på det tidspunkt var gode nede i Spanien. Og så kun når at spille, havde en time eller anden opgør, så havde vi en dårlig dommer der, for at så og røg ud, det var jo en stor oplevelse i Randers med 2006 i pokalfinalen. Ryger så til Færøerne, nej, slutter Island og spiller den første, ryger til Litauen og spiller mod Kaunas. Så møder vi Fenerbahce dernede. Og mega fed kamp. Ja. Altså vi kommer ind på det her stadion, og normalt så skulle man lige ud og mærke, hvad dubber man skulle have på, og så bare lige se, fordi det har vi jo aldrig set indenfor. Og der sad der, nu snakker vi halvanden time, eller en time og tre kvarter før kampen. Der sad der nok, det ved jeg ikke, 15-20.000 tyrker. Da vi så kommer ind på banen, at de pifter, og de kaster med både det ene og det andet. Det var en mega fed oplevelse, der var 47.000, 45.000. Det var meget for mit vedkommende, for vores vedkommende. Der var nogen, der har prøvet mere.
Jeg er faktisk så heldig at skole dernede. Skole du? Ja, ja, ja. Der er det. Det var så godt nok jeg er net. Så jeg har jo sådan en, jeg har jo en stol stadigvæk, hvor der står Ralf Petersen på der nede i nede på stadion. Nej, det var vi tabte 2-1 dernede. Og spiller så i, det er egentlig mærkeligt, jeg har aldrig nogensinde prøvet at spille en UEFA-kamp på det stadion, som altså i Viborg, der var stadion under ombygning. Der spillede vi jo i Silkeborg. Okay. Og i Randers, jamen i hvert fald mod Fenerbahce, der spillede vi nede i Aarhus, ja. Aarhus stadion. Altså jeg vil jo sige den pokalfinale med Randers som første division 12, hvor at vi var vi lå der godt nok til oprykning, men altså vi var i første division og slog Esbjerg ud. Jeg kan huske på det her pressemøde, siger Troels Bæk, bare tage en tilbage, som var træner for Esbjerg på det tidspunkt. Det kan godt være, at det var første division 12, men vi havde flere superlige minutter end Esbjerg havde. Så den også igen, fordi det var ren optur derude. Ja. Vi rykkede op den sommer også. Så det var bare en, det var en fed, men det er jo ikke sådan, at jeg foretrækker egentlig at sige, at jeg synes bare, at jeg har været heldig at få de her kampe igen i forhold til måske hvad med et niveau rent fodboldmæssigt, i hvert fald med vores berettighed. Ja. Så. Men det må jo også være sådan noget, at er det overhovedet muligt i dag som ung spiller at bryde igennem så sent som både du og jeg gjorde, for jeg var jo også 18. Jamen, altså, der er jo nogen, som... Altså, man kommer jo ikke igennem den der... Altså, så er det vel ikke en mulighed, hvis man ikke kommer igennem den her mølle med... Nej, men hvis jeg sidder og tænker lidt, Luca Prip, som er i Horsens måde, ja. var jo omkring Hvidovre, og der er jo bare nogen... Altså, når vi har en trup på 18-19 spillere, jamen, så er der jo nogen, vi tror på, der ryger ind i vores trup, og så er der nogen, vi tror på, det gør de sgu nok ikke. Det er ikke her, de skal tage til. Og den der vej udenom, altså i stedet for den direkte vej, jamen der er nogen, der bare skal, de bliver nødt til at tage den vej udenom. Og for min eget vedkommende, altså jeg var jo ikke, jeg ved godt, det er, nu snakker vi i 90, altså. De der 50-55 kampe, jeg fik ude i Holstebro, hvor du mødte OKS og Nørre Aaby med Torsten Smed og hvad fanden de ellers hedder, hvor du virkelig fik nogle drøm, det hærdede der var. Ja. Så enten så knækker du i det, i forhold til at sige, ej, de sparker også for hårdt, og de er også for store, og det er også for, ej, det er for voldsomt. Jamen, så er det jo egentlig rigtigt, men nogle gange så får du de her, så er det igen, skal du opveje spilleminutter i anden division, for eksempel kontra, at du får træning på højt niveau. Og jeg synes, at de her kampe her, de kan bare, altså de gør jo et eller andet. Det er også derfor, at altså, folk kan sige, om hvad de vil med reserveligaen. Men vi er jo selvfølgelig træt af, at den er nedlagt. Ja. Stor forståelse for det, det er slet ikke det. Men rent udviklingsmæssigt for vores spillere, som ikke spiller Superliga-minutter, som er i A-truppen plus vores unge spillere, er det selvfølgelig hammerne her. Fordi det giver bare noget, det giver sgu noget for nogle danskere. Ja, det gør det. Man kan jo så diskutere med den der reserveliga, altså der er jo ikke, jo der er point på spil, men det er jo ikke... Nej, men det ved du hvad, det handler sgu lidt om, hvad kulturen den er i den klub, du er i. Okay. Fordi hvis du prioriterer reserveligaen højt, bare ja. Rejt til venstre. Ja. Hvis du prioriterer reserveligaen højt, og du ikke bare tager ud bare for, at vi skal bare have nogle minutter på papir, så går fandme der ud for at vinde, går der ud for at blive bedre, altså... Jeg har det sådan med, at hvis du sætter en spiller på banen, og du bare lader stå til, jamen, det er jo ikke spillerens skyld, så må du være over. Og hvis han så ikke vil, fair nok, så må man have en snak om det. Men altså, man ser jo lige, at den går du ud, fordi du gerne vil vinde kampen. Jamen, så tror jeg bare ikke. Er det alle, der har det sådan? Det ved jeg ikke, om alle har. Jeg ved, da jeg var i Viborg, altså, der prioriterer det meget højt, og det gør vi også i Randers. Ja. Fordi hvis... Altså den største motivation, tænker jeg bare, hvis du har som spiller, du ikke spiller om søndagen på Superligaen, og du via træning går og luller den lidt, og når du så får nogle, altså når du får chancen for at få nogle minutter, hvor cheftræneren eller står ude og kigger på sidelinjen, det skal ikke være sådan, at han kan komme og sige, jamen det var helt rigtigt. Du bliver nødt til
give den noget rim, fordi ellers så kan du ikke stå og pive bagefter. Du bliver sgu nødt til at tage det alvorligt. Så det handler, i min verden, der handler det bare om, det handler om kultur, hvordan du prioriterer det. Og vi prioriterer det altså mega højt. Det er nok også den bedste måde at udvikle spillerne på, som du selv siger. At de skal presses. Ja, skal de. Altså, de skal presses hele tiden, og nu kan det lyde så hårdt og alt det her. Men altså, presses, det kan også være at acceptere, at man er inde i en... altså, det er jo sådan med unge spillere, jamen, så har de en optur, så har de en nedtur, så har de en optur. Altså, så skal den der nedtur, den skal gerne blive højere og højere, den skal ikke være i så lang tid. Men det er også et pres, at du får en nedtur. Du skal lære at acceptere den, men du skal blive ved med at arbejde stenhammerne hårdt for, fordi det er den eneste måde, du kan komme ud af det. Så det handler sgu meget om i min verden, at du... Det nemmeste er, at hver evig eneste gang, du kommer på banen, og egentlig også udenfor, det er bare at gøre det 100%. Det må være ordene for den her gang. En vis ord. En vis ord. For en vis mand. Ja, det ved jeg sgu ikke. Tusind tak for din tid, Rolf. Ja, det var en fornøjelse. Vi ses igen. Ja. Det er noget tid siden. Ja. Se med næste gang, når jeg får besøg af bilen af... nok en af Danmarks bedste angriber igennem tiderne. Kig med på lørdag og se, hvem det kan være. Og som altid, husk, tryk på subscribe-knappen hernede. På gensyn.